er lige på vej ud af floden her. Alle tre sidder og nyder det her oppe. Jeg vender. Det kan jeg ikke vende kameraet. Der er lidt trafik lige her. Mange fiskere. Vi har et par timer tilbage, før vi er fremme, hvor vi kan lægge os for natten. Det er overskyet, som jeg nok kan se. Det regner ikke, det er ikke koldt. Der er ikke så meget vind. Lidt noget bøvl med at komme herfra man skal anmode om at få lov at komme ud af broerne og typisk engelsk. Så men vi sidder stille og roligt og nyder det. Vi snakkes ved igen, når vi kommer lidt længere ud. Hej. Der har vi en jernbanebro, som er en svingbro. Og der står der deroppe på blinklys, at de åbner om 8 minutter nu. Så vi ligger bare lige stille her. Fuldstændig. Stort set. Sejlbåd, som var bag efter os. Han må jo godt nok ikke vende her, men det synes han lige, han har lyst til. Han kan måske ikke ligge helt stille, eller så gider han ikke. Skal igen. Han kunne så ikke vente indtil det der, det var de der 7-8 minutter, han åbner nu for os. Blinkmand. Så han siger, der er over 7 minutter tilbage, men han åbner i hvert fald for os nu. Stort tag her, det ser faktisk pissegodt ud. Lidt blæret. Hallo! Det er så en drive-in café, hvor vi bare kan lægge til. Gammel, rust, lort. Lad os bare sige det som det er. Øens vilde ungdom. Selvfølgelig bagsiden af husene. Vi skal holde til venstre herhen. Der er jo bagsiden af husene, det her.
7:55. Vi ligger 20 minutter fra de sidste 2 broer, der holder os væk fra åbent vand. Vi kan ikke komme igen på grund af bureaukrati. Vi skal ringe og bestille, at vi kan få lov til at komme igennem de sidste 2 broer for at komme på åbent vand. Det har indtil videre sat os 5-6 timer bagud, fordi det er vejr her skal udnyttes på åbent vand. De lover kanonvejr, også på den sidste overfart, når vi får lov at komme igennem. Så jeg mangler bare lige at ringe for at få lov til at kalde broen op og sige, at vi vil igennem. Vi havde håbet på, at vi kunne få et eller andet at spise her i går i aftes, da vi kom hertil. Men Nixon Vixen. Det her er bestemt ikke et sted, jeg kunne finde på at spise ikke engang morgenmad. Det vidste, der var varmt. Vi kan jo ikke klage over det, vi har her i baggrunden, sådan vi kan. Og det kan nogen være her. Der er hajer, hvide traner, svaner. Ja. Og nogen, der ikke er sangfugle i hvert fald. De er i hvert fald lidt hæse. Regner med at komme tilbage, når vi nu lige får lov til at passere, så skal vi lige ind og have provianteret. Vi skal lige have lidt mere frisk vand ombord i drikkedunk. Vi skal have lidt ekstra mad for en sikkerheds skyld. Så vender jeg tilbage igen, når vi slipper havnen. Jeg kan bare ikke se, hvad jeg har fået, eller så har han bare prøvet deraf. Så blev klokken 10:49 lokal tid. 11:30 ved de åbne broen for os dernede. Vi har fået Dannebro med. Der er jagtflag, der kommer på nu. Og nu går vi ud i Main River. Der er lidt trafik herude nu, men der er ikke nogen af dem, der er store nok til, at broen skal åbne for dem. Det er vi jo ligesom. Vi er lidt høje. Jeg står lige i øjeblikket bare på agterdækket. Hvide traner, måger, hajer. Der er lavvand lige på den anden side af afmærkningerne. Fuglene står på land, så man skal vist nok lige blive i sejlranden her. Viberne larmer. Vi glæder os til at komme ind, så vi kan komme ud og ind og handle på den anden side af broerne. Så vi kan komme afsted. Ud. De laver ganske glimrende krydsning. Fra en kvart til en halv meter bølger. Dønninger hedder det jo derude. Det er sgu hende her jo nok klare. Kjeld og Henrik på Flybridge. Det er dem, der har vagten lige nu. Vi kan lige gå en tur ud og hilse på den herude foran. Så drengene hygger sig.
Vi prøver igen, når vi kommer ind til broerne. Så er vi nået til den første bro. Han har haft kaldt mig, at vi kunne komme igennem 5 minutter før. De vil åbne for os her 11:25. Det er om en 3-4 minutter. Jeg skal jo stadigvæk ind igennem det hul der, ikke? Jeg tror, du skal ud. Udenom og så igen. For ellers så kommer du ind der, hvor der ikke rigtig er plads. Det tror jeg også. Jeg tror, det er derfor, at de der to, de er der. Det skulle have været bag ind igennem det brevne der. Nej. Jeg ved ikke, om det overhovedet noget i Jo, han er oppe. Han går jo ikke længere op, tror jeg. Sidder fyrene op og holder øje med os. Det er langt ude endnu. Så har vi lige forladt havnen. Vi er på vej ud i rolig sø. Skal vi lige ud og fange en sejlrand herude, så stikker vi kursen mod nordøst. Og så om nogle timer, så kan vi melde tilbage igen, når vi har dækning igen over under den hollandske kyst. Lige nu går vi om kort, er vi nedenunder og styrer derfra, fordi der har vi de instrumenter, vi skal bruge, både radar, kort og alt. Så
Henrik og Kjeld er gået nedenunder. Så de er klar til at overtage styrken dernede. Det rører hende ikke med de her små søer fra den der bagved os, der lige har passeret. Det er hun sgu ligeglad med. Vi har en vindmøllepark herovre, der står. Der er ikke en eneste af dem, der kører. Der står en hernede, styrbord syd for os, som kører. Men ellers så er her bare fantastisk vejr. Jeg har lige været inde og sovet et par timer. Vi er 3,5 timer ude. Vi har en dybde og en kurs. Vi får cirka 7,5 knop. Tilbage. Prøv lige at se her. Prøv lige at se Nordsøen. Tre en halv time ude. Det er jo stille og roligt, blank. Så langt øjet regner. Drengene sidder åbenbart ovenpå. Der er svingens fest der her. Så jeg tror også, at jeg vil gå en tur op ovenpå. Også fordi lige før, der var den derovre, og nu har vi den derovre, fordi Henrik kan også lige nødt til at gå lidt efter bølgerne, ikke?
sjovt, når man står og kigger på ham, så ser han ikke ud til at kynge særlig meget. Nej, det er spændende, så vi vipper lidt. Helt sikker på, at vi har under køkken. Jeg har nok 22 meter.